Vi kender og elsker alle tommestokken, men nu har vi en ny favorit. Mød Bosch GLM 50C afstandsmåleren. Ideelt til alle, der ønsker at udføre og dokumentere nøjagtige målinger på op til 50 meters afstand. Der er tre vigtige ting, der gør dette måleredskab til noget særligt. For det første gør en Bluetooth-forbindelse det nemt at gemme alle måledata på din telefon eller tablet i den gratis Bosch-app. Tag et billede af den genstand, du vil måle, marker den på mobilenhedens skærm, mål med afstandsmåleren og se, at målingen er blevet dokumenteret direkte på din enhed. For det andet giver en stakeout-funktion mulighed for at måle en på forhånd defineret længde flere gange i træk, hvilket for eksempel er nyttigt, når man opsætter lægter til en gipspladevæg. Og for det tredje har den robuste afstandsmåler også en hældningsmålerfunktion på begge sider af værktøjet, så du nemt kan måle watter og vinkel. Bosch GLM 50C laserafstandsmåleren er udviklet til professionelle og halvprofessionelle håndværkere og tilbyder en prisbillig løsning med høj nøjagtighed og brugbarhed.